Sebastian Bach kvitterer stadig som en musikkens konge. Men hvad over andre sagde dig i dag? Siger du din situation igen, hans musik? Tror nu et at du er tumpet, hvis du tøs hans musik er klumpet. Først blev smykket det ind som kølende dom. Bestil du græver og spil for konge og jeg. Den går til hjerte, taler med en kropslig varme. For en af sig med pulsen i et velbehag. Et simpel og ægte og et selvbedrag. Samler